Hej alle sammen. I dag vil jeg fortælle om min arbejdssamling. Jeg har okay mange, så det er lige til at tage lidt tid. Men lige meget med det. Jeg har en rød-orange for pieces. Ja. Så sådan en rød, lyserød-agtig. Ja, jeg kan se det fra Sverige. Jeg ved ikke lige, hvor den er købt henne, men... Og så har jeg så en rød lilla, ja, en rød, meget rød med lysere skær i og lilla. Der er også glimmer i. Den er også sej. Har jeg en dip pent. Chromatus, den den kan lyse sådan noget specielt mørke. Så har jeg en orange på det der. Ja, jeg kan fortælle det. Så har jeg en orange fra Miss Puffly. Det er noget, jeg kan gå til ordentligt nemlig. Så ja, så en orange fra den samme butik som denne her. I ser nok mange slags af dem her, men de er alle sammen fra samme mærke. Det er alle sammen fra samme mærke. Så det er sådan en hvid fra samme mærke igen. Og en rød her igen. Sådan en rigtig rød med glimmer. Fra Sverige også. Sådan en lyserød, den så lidt ud på skærmen. Ja. Jeg har en med til nærmere fra min mormor. Så sådan en hvid med glimmer i. Den er rigtig pæn, når man får den på. Så den er gennemsigtig næsten. Men ellers er den bare rigtig pæn. Så er sådan en turkis blå-agtig fra samme mærke som den hvide og de to orange. Og så har jeg sådan en rød. Kan jeg så nok bedre sige navn herfra. Ja. En rød. Så har jeg en gennemsigtig med sådan et lille hvidt skær i. Fra... Ja, jeg kan ikke sådan se. Ja, men ja, har man har sådan en grøn, den er rigtig pæn. Så ved det. Ja. Jeg ved, jeg bruger meget nejlak, og så lidt simpelthen. Så har jeg en orange fra Hot Makeup. Man kan se. Og så en lilla fra Miss Bodyfly, jeg tror det er Bodyfly, det hedder. Og så en lyserød gennemsigtig fra, det er Fashion Pink. Ja. Og det samme med den her brune også, den er også fra Fashion Pink. Det tæller fransk manicure med. Så det er sådan den er rød på den her. Men den er sådan, hvordan kan man sige det? Nogle rose, meget mørke ros. Og det er også fra Miss Bodyfly. Så har jeg så de der krakkelerneglelak, de er bare ikke bare sådan gode stykker. Ja, men så har jeg sådan en gennemsigtig blå for, ja, jeg kan ikke udtale lidt ord, det hedder, men pyt med det. Så er der en sort med glimmer, sådan en gråt sort med glimmer i. Fra Nile eller andet. Så har jeg en hvid fra et ungeblad. En hvid fra et ungeblad. Det er også lidt fransk manicure. Og så har jeg en pink fra et olivieblad. Og endnu en fra et ungeblad til at lave fransk manicure med. Ja, jeg har mange ting til at lave de der fransk manicure, så har jeg selv lavet en nejlak, den er sådan mørkeblå med glimmer i. Den er rigtig pæn. Så har jeg desværre ikke mere, men håber I nød videoen. Link, hvis I kan lide den.